Hej og velkommen til. I dag der laver vi en challenge med Claus. Og ja, også med Sejleren, han er der egentlig også. Det er faktisk bare ham, der gør det meste. Men vi laver en challenge, hvor vi kommer få loot for ham. Og den er lidt tricky på den måde, at det er sgu ikke altid, han gider at give våben. Tidt vil han bare give en masse healing, og når han så gerne vil give våben, så giver han tit Ranger Rifles, har jeg fundet ud af pistoler. Det var meget lidt, jeg fik en SMG, for vi fik kun en, og der er det bedre at Sejler har den, fordi han er på controller, og der er de altså lidt mere strong. Hvor så får jeg MK7 Riflen, for den er ikke så OP på en controller. Men ja, det var sjældent, vi var stacked nok, og vi mødte nogle rigtige gamer på sådan senere hen. Så det startede lidt bedre, end det sluttede. Men ja, jeg magtede ikke med det sidst, fordi altså, man bruger så lang tid i starten af hver game på at få noget våben i overhovedet. Vi hænder også nogle Spider-Man, der må jeg også godt bruge, by the way, bare lige heads up. Ja, man bruger så lang tid på at fodre ham, og så får man måske nogle gange 10 minutter, og så kommer man ud med 2 grønne våben og 0 mats og 0 skud, fordi det dropper han ikke, og ja, det er lidt op i bak. Men jeg gjorde det. Jeg er glad for, at jeg gjorde det solo, lad mig sige sådan. Og simpelthen så er det nok lidt nemmere at få våben, men ja, jeg tror, det har taget endnu længere tid alligevel. Så ja, yeah, enjoy. En mærkelig glider, det her. Er det ham, der har spillet? Det må det næsten være. Det må det være. For det ligger det ikke bare uden skud der. Ved du hvad, den tager jeg. Det siger vi i hvert fald, at det er ham. For han spiller heller ikke skud sammen med. Nej. Har du lyst til at give noget eventuelt? Noget mere? Nej. Nej, det går bare. Jeg ved ikke, hvordan han fungerer. Wait, what? Den lyd har jeg aldrig hørt før. Jeg klarer lige punch card. Jeg har fodret ham 35 gange. Den SMG. Den når du, så tager jeg den næste gang. Nej. Tog han SMG'en? Ja, han spiste SMG'en. Wait. Det er ikke optimalt. Ej, det er lidt langsomt. Og vi skal ret langt. Det kan godt være, at det bliver en lidt tricky en, den her. Ja. Du har kun en shotgun eller hvad? Yes. En shotgun mere. Ah. Ud for sådan noget som Spider-Man og sådan noget, må vi heller ikke. Det skader jo ikke, så det tænker jeg, må du godt. Og healing må du også godt. Ej, det er forfærdeligt. Ja, det er en del af skændet, det må det næsten være. Yep. Det er nok noget forfærdeligt. Wait, what? Ej, det er lort, det kan jeg godt se. Og det er også en lille prompt, man ikke må tage. Det er dejligt nogle gange. Det er det altså. Yes, det er fantastisk. Hvorfor kan man ikke skifte skin in-game? Det er godt nok noget forfærdeligt med alle de blade her. Ja, jeg tror, det vil være lidt forvirrende, hvis man nu har bounty på dig, og så lige pludselig er du ikke den, som den siger, du er. Ja, det er rigtigt nok. Men jeg kan godt se, det ser ikke rart ud. Fuck, det er sjældent at kigge på det der. Det er noget forfærdeligt. Men var det også sådan, og det er ikke fordi, du går gennem en busk, og det så aktiverede det. Det er simpelthen som det er, okay. Ja, det var sådan, at det var lige for da jeg glidede. Fed detalje på det skin der. For sådan er de andre styles sgu da ikke. Nej, men jeg ved ikke, om det er en update, der har været med det. Det kan godt være. Kør på high ground. Der ligger det. Forvejner for mig. Oh, man, han er sådan her. Oh, fuck. Det kan være, at vi får en guld som giver, hvis det pisser. Hvis det vil give mening, synes jeg. Så pizza lyder noget bedre end bær. Ja. Altså, hvis det må være for ham. Ja, hvis det ligger sådan rundt uden skud. Ja, så er det for ham. Jeg ved ikke, om man skal vente, indtil han dropper. Hvad laver du? Du træder lidt på den. Kan han have den der nu? Åh, 40 har jeg ikke på nu. vi kan droppe noget. Gør noget, her var den. Åh, en shotgun. Hvad er den? Ups, det var min. Perfekt, han dropper en til. Nå, hvis vi nu kaster 3. Ja, det er jo healing, det er lort. Ej, det er lort. 1, 2, 3, ja. Så burde han tage dem, og så gør det igen noget. Hey, bear. Fucking jo. Midtkid. Åh, nej. Du er ikke en lame, Claus. Det var en stor spendation. Men tæller det som... Ups, jeg kom til at spise en bear. Det var ikke mening. Nu prøver vi lige at se. Wait, what? Nej. Hoha, nice. Okay, vi bytter, så får du ikke en gen, så tager jeg den der. Jeg tænker, det er med dig. God idé. Shotgun. Det er lige dig. Ja, nok, no, tror jeg, som gen, så nok mener jeg. Drop guldvåbenene. Ja, det kan jeg godt. Jeg fik en guld. Han havde droppet en guldpistol. Fucking hell. Det kan man lige få tilbage. Det er rigtigt. Jeg prøver bare lige at få noget healing. Jeg har intet ekstra shield. Jeg har sådan en
bandage, det sælger den spray der. Det er klart. Yep. Det er toxic. Ja, det er det faktisk. Oh, hvor fanden er den? Nede eller? Ja. 18. Big damage. Oh, ah, okay, nice. Men de har begge så pizza. Ja, så... Er nu der en shotgun i den, og der plejer altså at være en ranger rifle. Nå, okay, det er der også nu. Før nok. Okay, super. Det kunne ligne spillet. Der er et i min boks. Nå, du! Oh my god. Hvordan lever jeg stadig? Jeg er død. Der er en nok. Jeg ved godt, det får du ikke så meget ud lige nu her. Men, ja. Så bliver jeg så at sige, hvordan tabte jeg ham der? Oh. Altså, jeg var et liv. Crack. Jeg kommer tilbage på dig. Hvordan er jeg død? Hvordan er jeg død? Jeg kom. Kom nu. En død. Nice, ham, du har... Var ikke var low. Sådan, tak. Jeg rammer... Jeg tænkte, han var død, for jeg rammer ham død med min shotgun, men det var han ikke død af. Hvad fuck? Hvad fint, det er holdt. Nå, jeg har på hende. Jeg har kun én mine. Ja. Der er en due og en solo, du ender. Ja, der er duen der. Der er en nede ved mig. Ja, jeg skal reloade, men jeg har ikke nogen skud nu. Hun fucking jeg er helt oppe. Ja, nu spiller jeg ild til det hele. Prøv det soloen. Måske. Jeg kan lige ned for vejen. Åh. Oh. Bit. Nå, 20. En død. Nej, nice, han har 60 skjold. Ja, jeg skal reloade alt. Bare kom væk, hvis du kan. Ja, jeg kommer ned. Jeg kommer ned. Den nice. Ene knocked op, okay. Hvis du kan choppe så meget. Er han... En dog ja, hvad fanden lader han? Ham den anden derovre. Ja, jeg skal bare lige med den. Oh, han er væk. Nice. Ja, jeg har bare. Åh. Åh, os. Nu er det noget så det her. Kom ud. Ja, så er det fuldt med lige nu, kan jeg godt mærke. Men det er sådan er det. Han sidder her, hvis du kan skumme ned. Jeg havde en SMG, og så er det bedre. Au. Han cracked. Nice. Han tog 31 fall damage. Han har ramt to gange til han. Yep. Nice, let's go. What the game? jeg må indrømme, mange fejste fatter ikke, hvad der skete, men altså... Jeg spiller ikke så godt nogle gange om aftenen, der jeg kan min reflekser kan simpelthen ikke følge med. jamen, det er godt, du er vågen. Au, jeg er død. Nej. GG på mig. Oh my god. Den lama hos. Ja. Yeah. Jeg har ingen chok. Jeg har en chok om 8 skud. Jeg står bare her, og de her også Spider-Man, de kommer efter dig. Ja, men altså... Der kommer en Spider-Man nu. What? Nej. Dang it. Næsten. Det var det irriterende. Ja, det var det lidt. Han lagde mig hård igen. Jeg har ikke noget våben! Åh, oh, nej. Jamen, hvad fuck? Jo. Hvor er det? Ej, det er ikke lige det, jeg bedte om, men... Altså, det kan da skyde. Jeg fik en shotgun, og jeg har en MK. Okay, det er ikke dumt. Vil du have pistolen, eller sende dig sprayvåben? Jeg kan bare beholde pistolen, så jeg kan få MK'en, hvis der. Ja, det er fint. Jeg har også brugt mange uses, eller... Den lagde mig mere. What the fuck? Ja, det er faktisk ikke så dumt. Åh, oh, fuck. Okay, det er det der faktisk rigtig meget. Det er den her pizza bakke også, holy shit. Altså det har jeg spilt nogle gange, ikke? Om jeg har, okay. Ah, nu skal du. Det er enig. Hvad er der noget? Clutch. Prøv at tage med. Der er en over os. Du får bare med flest i. Okay.
fast i hans væg. Jeg sidder fast i den her. Bam, bagfra også. Ja, de er SMG'er. De har lidt flere ud af våben, end vi har. Ja, han kommer over til mig nu, ham her. Please, Claus. Drop lige noget. I need it. Jeg prøver at tage væk her, fordi ham den anden er også på vej efter mig. Jeg kan ikke hjælpe. Han dropper noget. Jeg bliver nade her. Det er en ranger rifle. Jeg er nødt til at bare spotter manden væk her. Ja, han er bedre. Ja, okay. Yeah. Ja. Han havde tænkt det her holde i bund, men det havde jeg ikke. Og en shotgun. Så har du den. Nå, de spørger, man tænker ikke herovre. Ja, det må han spise. Jeg har to. Jeg har en mere her. Jeg har to. Jeg har et svæk. Jeg har to væk. En død. Han er ramt på skjold. Han er 2x17. Great. Crack. Nice. Jeg kommer og tager det kæld. Det er helt fint. Vi må have nogle mats og nogle skud og sådan lidt. Det er dejligt. Oh. Oh, okay. Okay. Jeg ved ikke, hvordan kommer han ind der? Dommer. Og så er du på afstand og skyder også. Her er du. Er I sød at lade være? Jeg kan ikke bygge her. What? Frag on the name. Men nan, han er sød. Hvorfor er de bare gået igennem alle builds? What? Det er voldsomt. Det er virkelig voldsomt, det der han lavede for mig. Og så sidder der en, nej, og så sidder der en på afstand, men fucking MK7 bare holder i bund også. Ej, men altså. Ja, han ved, når vi dør, eller de dør, så kommer de ind. Ej, men altså. Nice. Nice. Jamen, det, han sidder stadigvæk derovre. Altså, han har ikke noget liv. Jeg har ikke fået match. Nej, så sødt. Og nu kommer de ind med Spider-Man, fordi at vi er færdig med fejl. Det er så fucking AIDS. Altså, det er helt vildt. Og mærke, jeg er glad for, at jeg valgte... valgte ikke at gøre det her i solo. Ja. Jeg tror simpelthen ikke, at jeg kunne demonstrere. Sol tror jeg er sværere end du. Ja. Der er det virkelig sådan... Hvis du ikke har en SMG, så er det virkelig svært at vinde. True. Du så der kunne være sådan hjælpe sig, ikke? Det er rigtigt, det er, men det er bare lang tid med at få loot til to mand. Det er eneste, ja, det der med du. Hvad er det? En pistol? Ja. Det virker også. Ja, ja, altså hvis vi får en SMG også, så er det stadig fint nok til os. Zone den mindste. Ja. Hvad var det? Ranger. Fucking hell. Du kan få dem her. Jeg tror heller, det er pistolen. Jeg har 9 i mine. Eller 6. Nå, ja, okay. Jeg kan selvfølgelig også give ham. Og hvis jeg har zonen, så tænker jeg, det er bedre bare lige komme rundt og finde et eller andet. Den kan få. Det må give gode ting, det her. Spis! Fucking hell! Ja. SMG. Shotgun, ja. Okay, så er det aldrig fint. Du kan også tage rangeren her, hvis der. Ja, det må du gerne få. Shotgun. For helvede. Altså han giver det våben, men... Jeg tager shotgun også. Jeg har en shotgun. Nå, oh, ja. Nå, jeg tager ham. Ja, det er rigtigt, ja. Prøv det med, okay. Finder en MK, kan bare tage min SMG. Nå, ah nej. Ah, men altså, hvad er der med de fucking pistoler? Åh, han kan igen også. Nå. Kom da. Det er opgraderet. Ja. Han opgraderede pistolen. Nice. Let's go. Nej, nu skal han ikke spise den. Den hoppede op. Han er ramt. 24. Ramt. 12. Han er headshotter. Wow, fuck! 16 bone cracker. What? Hvor? Men wrong. Hvor? Ej, nu skræmmer jeg lige stop. Ej, altså, jeg synes, der bliver... Kom, nej. Jeg har pat, hvis du kan launch med. Jeg har også pat. Klaus, nej, Klaus. Hvor blev jeg skudt fra? Den dame. Men, jeg har ikke skudt den med. Nope. Nej. Inden der.
Twice. Åh, oh, nogen er skudt. Jeg kan ikke lige holde op med det. Ja, jeg synes det også. Boom, please. Vi skal jo rigtig meget bruge det snart. Åh, oh, der var en shotgun. Den skudder klar. Nej. Nej, hvor er den shotgun hen? Den. På mig. Der, har den har du. Yes. Ej, det er så tungt, vi gjorde det der. Holy shit. Hvor den? Frag. 76 ud. Haha, det er det. Ja, det er lige for jeg overvejer eldansk, men altså, jeg er et bedre menneske. Sikkert på os. Husk. Ej. Er det stop? Ikke. Det, jo, det er ham igen. Han er andet deroppe. Det var efter... Han droppede et eller andet her. En ranger, ja. Tror jeg. Jeg er på vej op efter ham. Jamen, det er fint. Teammate, det er fint. Jo, du står over på det. Kommer. Han er ikke en game. Nej, altså, det kan man ret ud. Hvis han er død, nice. Ah, men altså, dem der, de er det godt nok irriterende. Men han... De er jo kun... Ah, men altså, han er irriterende lige nu. Men er det ikke den der SMG, eller lå der? Den lå fra, da jeg fandt en geist. Og desværre ikke. Hvad er det, han der? End. Hvorfor er det, han dropper hver gang? Ja, jeg løber i zonen. Jeg havde nogle fiskestænger. Fiskestænger? Jamen altså, Klaus, ikke dig. Det ser ikke også lidt af. Ja, det er rigtig sundt. Yes. Are you kidding me, en ranger igen? Jamen altså. Ja, nej, jeg er de SMG'er. Og det har man bare mistet alle mit liv allerede, fordi de har SMG'er i det her. Spørger. 30. Nej, for mig. Jeg håber bare at komme igen. Ja, jeg skal vi reload så? Ja, det er fint. Han er nede på mig. Ja, han prøver at tage mig. Han ved, jeg er low. Are you kidding me? En lame igen. Altså, hvad fuck? Vi har puttet 4 lame, og vi ikke kan bruge. Ja. Yeah. Det er fedt. Det er mega nice. Oh. Det er ikke dumt. Nej. Tog han den igen. Den spawnede indenom, så jeg ikke kunne få den. Oh my god. Ej. Og så giver du mig big shield. Ej. Please, lige næsten game, ja. Fucking hell. Det er ikke den MK, som du spiste for mig. Nej. Jeg smidt sniper. Gør det. En SMG, tror jeg. Ja! Yeah. Oh. Yes! Let's go! Okay. Oh, Frank! Et liv! Jamen det er også. Jeg er også et liv. Han er død. Man kan ikke bygge op. What? Frank! Oh. Nice. Jeg fik et kill! Der kommer nogen. Ja, der kommer nogen med grenades. Ved du hvad, jeg går bare ind. Der er en på mig. Jeg prøver bare at tage zonen her. Ja, der er... Ja, fordi der er også sort, jeg får den også. Jeg er bange for, at jeg dør til forhånden, hvis jeg... Jeg lover det. Han er lige foran. Ja, må jeg se. Cracker. Død. Oh my god, jeg er i liv. Åh, der sad en på taget. What? Må jeg ikke se. Jeg troede, der var main, nemlig. Nej. Jeg kan godt have en shotgun. Ja. Kommer også nogen ude fra zonen nu. Yep, selvfølgelig gør det. Jeg kan... Jeg tager over på en slags, så du må ud for at komme over på mig. Oh fuck! Nej, jeg havde ikke nogen shotgun. Jamen, det var dårligt af mig, men jeg havde ikke nogen shotgun. Så... Fucking hell. Jamen altså. Jeg overvejer rigtig meget. Og bare sige, vi har fået et win. Yep. Det er fint. Yep. Vi tager lige den sidste. Og så vi tager... Fuck it. Og så slipper man for lidt lort igen. Holy shit. Men ikke, hvad skal vi ender i fight? Det er aldrig et hold i fight imod. Der kommer altid flere. Yep. Og det er ikke nemt. Det var det ene game, vi vandt. Der var det et hold i fight imod. Ja, det er rigtigt. Jeg tager det som noget nemmere. Jeg har fået om 100 bær nu. Eller, ja. Det er mange. Det er det faktisk. Og det er den dårlige igen nu. Oh, altså, helvede. Nej. Sniper, oh my fucking god. Men jeg tager den der med, men altså. De to guldvåben, vi har fået fra ham, det er en pistol og en sniper. Nice. Du snakker lige på med den. Det... Jeg har spray. Hvorfor vil folk zone fight nu? Hvad er de fighter? Ja,
Vent lige her. Rundt mig. Hov. Vent lige med os. What? Track er død. What? Han får bare i boksen. Så ligger der en The Founder MK7, man heller ikke kan bruge til noget. Ja, jeg er low, jeg er død. Kom. What? Han var bare inde? What? Ej, en SMG har været så meget bedre her, jo. Yeah. Ja, jeg står for danser. Toxic. Toxic, typ. Ja, det er nogle gamer, dem her. Det er ikke de to, jeg har mødt med lige nu. Og de har guldvåben. Det er formand, Michael Kraus. Lav det gammel med det, snipers. Det er træls, nogen, man skal møde det sidste, men det er loot. Men ja. Vi har fået win. Det, ja, det er fint. Så prøver man aldrig at gøre det her lort igen. Ej. Holy shit, man. Lige nu er der sådan en nærmest tjerneste sammen, fordi de bare vinder ind i sted. Yep. Det var ikke.